Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores Minecraft på dansk. Ja, hvordan har I det alle sammen? Håber I har det godt. Lad os lige få os noget mad her. Namme, namme, namme. Ja. Lad os få de her ting ind her, som vi ikke har brug for. Har min zombiehjerne her. Lækkert. En zombiehjerne. Ja. Jeg venter stadig lige på, at der kommer nogle flere gode forslag til, hvad vi skal navngive den ene grisene derude. Men jeg synes, vi skal prøve med noget magi. Jeg tror, vi skal starte på noget magi i dag. Så vi skal ind her, vi skal ind og kigge på THAUM. CRAFT Thorncraft. Det er alt med, det er en mod, der har med alt mulige former for magi at gøre. Så vi skal lige se her. Hvor har vi den bog? Thorncraft book. Vi skal også have sådan en her. Den laver man med en hvilken som helst af dem der. To stykker guldbar og så sådan en der. Jeg ved ikke, har vi det? Har vi guld? Vi har et stykke guld. Det er yellow right. Vi har et stykke guld. Øv. Vi har i hvert fald masser af glas nu. Og jeg er i gang med at lave taget. Jeg har fundet det rigtige træ til at lave taget med. Så vi må gå ned og lave, eller gå ned og finde noget mere guld. Den her, der skal herover. Så skal vi have lavet en maskine, der kan tabe mig automatisk. Jeg skal vise jer, hvordan man gør. Og det er pludselig ikke nogen mods. Det er simpel redstone mechanics. Jeg skal bare se her. Ja. Er han hernede under? Ja, det var han. De dumme skelet. Nå. Ved du hvad? Ja. Jeg må lige gå sådan her. Jeg rammer hele tiden hovedet på, når jeg går ned her. Vi tager sgu ind ad gangen. Sådan der. Ja. Ja, guld. Yes, det var det, vi skulle bruge. Et stykke guld mere. Ja, det er fint nok. Vi tager sgu lige og går ind den her vej, du. Vi skal have det her tin her. Sådan der. Hvilken level er vi på? Vi er på y nummer 19. Så skal vi faktisk længere ned. Ja, så vi skal faktisk ned her. Der har vi der. Der har vi cinnabar. Okay. Og selvfølgelig har jeg glemt at lave en skovl, ikke? Jo. Okay, vi har noget jern, så jeg lige der. Det var dejligt. Har vi faktisk brug for? Vi har brug for lidt jern. Man kan altid bruge jern i kosten. Ha! Ha! Nå. Så... Hvad skal I så lave i weekenden? Ja, for det er jo fredag i dag, jo, så I må da have lavet nogle planer for, hvad I skal i weekenden her. Vi har fået et diamant! Yeah! Nice. 1, 2, 3, 4,
Fem stykker diamant, du. Høj, du godeste. Yes. Og masser af kul. Åh, oh, undskyld. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay, hvad er det der? Det er Fermiers ore. Det er noget godt noget, fordi det kan både lave kover og jern på samme tid, når man macererer det. Altså det vil altså sige, man pulveriserer det faktisk. Som faktisk... Electroline. Hvad er det for noget? Og hvad bruges det til? Use. Okay. Et batteri? Okay, hvad kan man få bruge den der til? Det kan du kun smelte og så lave ind til... Okay, du kan kun smelte det. Okay, fint nok. Og så laver du så den der. Electroline Alloy Ore. Hvad kan du så bruge den til? Industriovn. Elektriske generator. Batteriboks. Solpanel. Opladningsbord. En teleporter. Altså sådan en, der kan teleporte fra et sted til et andet. En rammemotor. Auto-crafting-bord. Auto. Og fedt. Nå for søren. Okay, den kan kun lave de der solarpaneler. Okay, fedt. Det var sgu egentlig meget fedt at finde sådan noget. Det er helt sikkert noget nyt noget. Det har jeg ikke set før, det der. Og der havde vi lidt mere af det der cinnabar jord der, eller over, eller hvad fanden er det kaldes. Okay. Hvor er vi nået? Hvor er vi nået hen? Vi er nået ned til... en gang til. Her. 10, ikke? Jo, 10. Godt. Det er her, vi skal begynde at lave vores forskellige mineskakter ud og sådan noget. Fordi at her, der er der rigtig godt at finde diamanter og guld og alle mulige former for materiale som sådan noget her. Sølv, det er også godt. Silver hedder det. Det er sølv. Okay, så følge. Og det her, det er... let... hvad fanden er det, du er? Det er... bly! Det er rigtigt, det er bly. Og så røg den. Fint. Så går vi tilbage op igen. Ej, den havde jeg ikke lige set. Og det guld inde der, mand. Nå, men vi har, hvad vi skal bruge. Nu kan vi komme op her. Kom op. Nå, så er vi nødt til at sætte den der. Sådan der. Sådan. Ja. Er det nat? Nej, det er sgu... Det er sgu dag. Fint nok. Men det er ved at blive nat. Nå, okay. Ja, det er fint nok. Den her, den er moden. Den kan vi tage op der. Vi kan tage alt dem der. Den er groet der. Den kan vi ikke gøre noget med. Ja, I små grise. Hvad nu? Underlig en gang imellem. Ja. Okay, så går vi lige her. Vi skal have den der derop. Vi skal have de her to. Eller vi tager dem sgu alle sammen der. Så tager vi og sætter alt det her op der. Sådan der. Og det herovre, det er min jernmalmkiste. Sådan der. Der skal også have de her ting i. Og vi har det der. Fint. Så tager vi dig. Så skal vi lige have et stykke glas.
går vi ind i vores, det der hedder en crafting table her, vores arbejdsbord. To stykker guldbar, sådan der. Et stykke glas i midten. Det kan faktisk lave det, der hedder guld transportpiber her. Der kan man transport ting igennem og sådan noget, men det skal jeg vise lidt senere. Men vi skal lave den her. Det, der hedder en thermometer. Det er ligesom en det er ligesom et forstørrelsesglas, hvor jeg kan gå rundt og finde ud af, hvad forskellige ting giver. Og den første ting, man skal altid gøre, det er at højre klik på en torch. Den giver mig det der. Ja. Fordi du kan åbne den, så skal du lige huske at holde shift ned. Godt. Nå, lad os lige gå i seng og sove til, at det bliver dag. Nå, okay. Okay. Jamen, halløjsa. Au. Åh, okay, man skal bare hugge toppen af dem. Så får man tingene. Nej, kan jeg gøre sådan her? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg kan lære det om. Nej. Sådan der, det giver snor. Ah, det er fedt. Det må jeg om. Det er sgu meget fedt. Nå. Det kan jeg ikke få lov til. Det kan jeg heller ikke få lov til. Hvad med? Nej, jeg kan heller ikke få lov til. Nej. For at forstå det der, skal jeg planter. Der, man kan ikke lære noget for det der. Hvor har vi nogle egentlig Minecraft planter? Det der, det er planter fra en eller anden mod. Speciel mod, ja. Botanica, ja. Hvor har vi nogle helt almindelige Minecraft planter? Græs have. Ja, okay, så ser vi lige dig tilbage der. Nej, vil du være der? Venlig. Nå. Du godeste. Og det der, det er også. Hvad med herover? Sand. Det plejer også at være rimelig simpelt. Det var det. Vand. Ja. Okay. Hvedegræs. Okay. Nå. Hvad med dem her? Hvad med det her? Det her, det er jerngrus og tindgrus. Nej, der er ikke noget. Der er en gris over. Okay. Ja, hvad? Du godeste! Og det vidste jeg ikke, de gjorde! Jeg troede, de bare gode ligesom dem der, men... du godeste! Det er da godt nok et grænte juletræ, mand! Så må vi hellere se, at vi kan pynte det ud. Pynte med et eller andet. Går det lige sådan kæmpe store, to kæmpe store juletræer lige oven, og lige oven i hinanden der? Nej, altså. Dut! Nå, dem kan jeg ikke gøre det med dem der. Dem der kan jeg heller gøre det. Jeg kan kun gøre det med dem der, og så kan jeg gøre det med dem her. Sådan der. Og skide nemt. De hammer, hammer fedt. Må se her. Den der skal derop. Vi tager sgu selv den der derop.
Oh. Der er den der tilbage, så den der sætter derop. Den der kan komme derind. Der. Sådan der. Okay, vi skal lige have lavet en kiste, eller et par kister med alt, hvad der handler om den der mod, magi og sådan noget. Lad mig se her, Jeg tror, vi har nok her til at lave et par kister. 1, 2. Sådan der. Og så har jeg tænkt mig, at alt, hvad der har med det magi at gøre og sådan noget, det tror jeg, vi laver hernede. Jeg laver et rum hernede med alt, hvad der har med det magi at gøre, så... Sådan der. Ja. Kom, slip for helvede. Undskyld. Det lød som om, der var nogen, der gik rundt heroppe. Gjorde det ikke? Hmm. Ja, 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 I to gryntehoveder. Ikke, nej altså. Åh, oh, nu er det forkert. Sådan der. Og sådan der. Nå. Lad os lige få noget at spise her. Namme, namme, namme. Lad os lige prøve at se, om vi kan. Nej, det kan vi sgu ikke. Kan vi gøre det med den der? Granit? Nej, det kan vi heller ikke. Nå. Vi kan måske gøre det med et enkelt stykke jord. Det burde vi godt. Wow. Hvordan vil vi gøre det der? Yay! Og hvad ellers kan vi gøre det med? Hvad ellers kan vi gøre det med? Lad os prøve et enkelt stykke træ. Nej. Der, den siger hernede i hjørnet. Åh, oh, lige ved siden af mig der. Så kan se, at der er lidt tekst her. Den siger, at jeg skal undersøge, eller... Ja, åh. Oh, hvad nu? Der, der. Sådan der. Jeg skal undersøge planter, for at kunne lære træ. Sort uld. Undskyld. Nej. For at kunne lære sort uld, skal jeg undersøge værktøjer. Som er alt former for det, sådan noget her. Ja, vil jeg. Og når man holder shift nede med musen hen over et eller andet, hvis jeg har lært et eller andet fra det, så viser det som de der to ikoner, du kan se der. Det grønne ikon der, hvor der står to stykker. Det er så terror, ved jeg. Og så er der et stykke terror og en crackling. Så, hvad med den her? Ja. Haha. Den der kan jeg ikke gøre det med. Så, ja. Nå, nu skal vi have, nu skal vi have lavet bogen. Ah ja, nu kan jeg huske, hvordan man lavede bogen. Yes. Først så skal vi lige have, vi skal i hvert fald have nogle mere jern. Og det har vi ikke ret meget af, kan jeg se. Øv. Så må vi ned og... Så må vi ned og få det. Så 1, 2, 3. Ja. Jeg tager altså 3 diamanter og laver om til... en... diamantøkse her. Åh, oh, det var forkert. Det var sådan her. Sådan der. Bingo. Et stykke diamantøkse. Så kan de bare komme ind. Så er der intet, jeg ikke kan mine hernede. Okay, hvad har vi her? Vi har... Ja, så går det hurtigt, hva'? Nå, det er ikke heroppe, jeg skal mine. Jeg skal ned for at finde noget rigtigt. Jernmalm og sådan noget. Sådan der. Lad os lige til at fjerne den her. Den er dum, der skal lige sættes på rigtigt her. Sådan der. Og den her hernede.
Sådan der. Har vi noget? Har vi noget jernmalm hernede? Nej, det kan jeg heller ikke, men det er. Det er også. Thorncraft. Ups. Sådan der. Og det der stykke guld der. Sådan der. Kun det eneste guld. Godt. Sådan der. Okay. Det er rigtigt, at vi havde flere ting herinde. Sådan der. Og så er det så, at man laver, det man gør, det er, at man laver en sådan her, en tunnel sådan her, og så går man to over, og så laver man en ny tunnel. Og der, yes. Jeg har ikke nogen evner. Jo, det er lidt. Kan jeg ikke det? Joho! Det er også en mod, det her. Der. Og vi skulle gerne have. Der. Lad os se. Ja, så fik jeg den. Åh, hvor godt. Redstone, yes! Dens! Det giver meget mere end bare de normale 4 eller 5 stykker. Yeah! Vi har fundet rigtig meget her. Der er lidt mere bly her. Bly er også meget godt. Det er også... flere diamanter! Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 diamanter den her gang, mand. Ui, du godeste! Ej, vi er godt nok rige her, mand. Okay, men vi leder efter jern. Kom så, kom, giv os noget jern. Kom så. Mere redstone. Kan vi lige tænde det sådan der, så får vi lidt mere lys. Flere diamanter! Jeg sagde jo, det er et godt niveau at lave diamanter på. Eller finde diamanter på. Og lapis lazuli, det er også en af de der meget svære mineraler at finde. Og lige for at vise det igen. Som I kan se. Deroppe. Deroppe, ja. Lad mig lige gøre sådan her. Jeg skal lige have fjernet den her, sådan så jeg bedre kan se det. Okay. Her. På den her linje lige her. Lige over mit hoved. Den der linje lige der. Den linje lige der. Hvor der står Y herude i siden. Hvor der står Y heroppe i siden. Der kan I se, det står Y deroppe. Det er det niveau, I skal være på. Der står godt, i stedet som om der står 10.000, men det er faktisk blok 10. Så det er der, I skal være for at finde alle de der gode... af de gode ting her, som lapis og diamanter. Der finder vi jern. Yeah! Lad os håbe, der er masser af det. Det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok i jern. Yes, det er mere end rigeligt til det, vi skal bruge til. Ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Og 7 stykker diamant. Godt. Og så også en uskreven regel, men er meget vigtig. Aldrig, aldrig nogensinde tag den blok væk under jer, som I står på. For hvad nu, hvis der var lava ned under der? Så havde I lige minet en ordentlig gang diamant. Og så løber I lige ned i lavet, ikke? Og så dør I. Så aldrig min den, hug den blok væk, som I står på. Det er en meget, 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 meget dum idé. Okay, vi er ved at være godt. Det her, det er også noget af det der magiske, magiske sten der. Der er lidt mere lapis der. Nej, det er det der elektrolit. Elektrolit. Må jeg også se at få. Og der har vi guld. Det kører bare for os, du. Yeah! Og der er mere redstone eller rødsten. Sådan, så burde det være nok. Vi lader det der være, sådan, så jeg kan se, at det var der, jeg... Så går vi op igen. Åh, lad mig lige se her. Jeg kom lige til at gøre sådan der. Sådan der. Yes, så kan jeg bedre se mit ur. Hvad er I? Hvad er I en og hulens? Er det her for noget? Dem der. Smid dem ud. Safir! Nice! Rigtig dejligt. Ja. Jeg hører din edderkop, og jeg har selvfølgelig glemt at lægge tag på. Du gudste. Okay, vi har det der, vi skal have. Nej, det var ikke dem. Der. Sådan der. Så tager vi lige og kaster alle de her ting her ind i, som... Hvad med det at gøre? Nej, ikke den der. Den der og dem der. Sådan der. Herover der kan vi kaste alle de her ting. Den der kan vi kaste herover. Så tager vi lige alle de her ting her. Den pøves vi ikke herinde i dem her. Det her, det er bare sådan ekstra ting. Sådan noget der. Sådan der. Ja. Det her, det er min blokskiste. Alle mulige former for blokke. Ikke den der heller, den der. Og den der. Sådan der. Det er der, de skal nedenunder. Sådan der. Godt. Jeg skal bruge to af dem her til at få 9 af dem her, så skal jeg lave sådan her. Så skal jeg have en pind. Sådan her, og en pind giver os en iron, en jernhætte træ tryllestav. Ja. Sådan der. Vi kan ikke gøre særlig meget med den her. Der er ikke ret meget, vi kan gøre med den her. Vi kan gøre én ting. Men vi kræver selvfølgelig... Vi skal jo selvfølgelig have papir, og det eneste, vi kan få papir fra, det er at få det fra sukkerrør. Vi kan kun få papir fra sukkerrør. Så det må så vente til næste episode. Men, ja. Vi har... Jesus. Ja. Nå. Ja. Men ja, vi må vente til næste episode. Gutter og gutinder. Jeg vil sørge for, at næste episode, når I kommer, så har jeg de ting, vi skal bruge. Det er en forkert kiste. Har jeg de ting, vi skal bruge?
Hvem fanden gik der nu? Til at lave den næste ting i vores magi, halløjsa. Og og den der rødstens halløjsa, der kan farme vores græskar for os. Skal vi skal nok vise, hvordan man laver. Og en endermand. 15 diamanter. Hui! Hvad laver du? Nå. Og masser af materiale. Rigtig godt, rigtig godt. Jamen, tak alle sammen, fordi I gad at komme og se mine videoer. Og som altid, ses på den anden side.